Leonora Christina Skov, jeg har jo fulgt dit forfatterskab i en del år, også da vi ikke var helt så mange læsere. Men jeg tænker, hvorfor tror du, at det lige præcis var Den, der lever stille, og efterfølgeren her, hvis vi ikke taler om det, som pludselig appellerer til så mange mennesker? Ja, jeg har også spurgt mig selv om det samme. Jeg har også skrevet romaner siden 2003, så jeg havde ikke forventet at få noget stort publikum, da Den, der lever stille udkom. Og det var så i 2018, der havde jeg faktisk opgivet. Jeg tror, at det her med, at, altså den handler jo om mig, og den handler om at springe ud som homo. Den handler om ikke at føle sig elsket af sin mor, og det her med familiehemmeligheder, og alt det, som vi ikke snakker om. Og jeg tror, det må jeg jo konstatere efter det her, den her oplevelse, at der er rigtig mange, der er genkendt det. Der er genkendt at springe ud som sig selv, at der er modstand på det menneske, de er. At kunne genkende, at det hele så så pænt ud. Nå, men det var det sådan set ikke, men ingen opdagede noget. Kunne genkende det her med, altså, at der er så mange, altså meget, vi ikke taler om, og så meget, der burde være blevet talt om for længe siden, og som føler, at det på en eller anden måde sådan, at det, jeg gør, og som gør andre modigere. Det var virkelig ikke til at forudse, at det ville være sådan. Nej, det kom lige så meget bag på dig. Ja. Det er sjovt at tænke på, ikke? Jo. Altså, nu var du lidt inde på det med det her med, tror du, det er temaet med at være en outsider og stå alene? Eller er det den her mor-datter-relation, som er så svær i bøgerne? Ja, jeg tror, det er den der altså, mangel på kærlighed, der appellerer også. Jeg er selvfølgelig også outsider, men jeg har i hvert fald også kunne se, at afhængig af, hvilke historier mine læsere bærer rundt på, så læser mine læsere bøgerne meget forskelligt, og synes, de handler om utrolig forskellige ting. Altså, de har jo kommet og fortalt mig, at din bog handler jo i virkeligheden om livet i 80'erne, og jeg tænker, at det er sjovt, fordi jeg synes, det ellers handlede mere om ikke at føle sig elsket af sin mor. Eller jeg synes, det er en bog, der handler om sådan en klasserejse. Eller folk, der synes, det handlede om alt muligt. Og det er jo interessant, men det siger noget om, hvor meget folk læser med deres egen historie. Ja. Men ja, jeg tror, at den her mangel på kærlighed, og det her med, at vi har en forestilling om, at kærligheden mellem mødre og børn er betingelsesløs. Og det er den så ikke i mit tilfælde med min mor. Og det er der rigtig mange, der kan spejle sig i. Ja, desværre nok. Ja, det er jo faktisk lidt desværre. Ja. Den nye bog, den handler jo om, meget om din rejse ind i at blive forfatter. Ja. Har du oplevet den samme identifikation med den historie, som du gjorde den første? Nej, ikke i forhold til det der sådan dybe altså mor-tema. Nej, det har jeg ikke. Der har det mere været den der vrede, hvor folk går ind og taler om al den modstand, de selv har været ude for, da de blev voksne og skulle sætte sig et mærke i verden. Der har vagt genklang, men ikke på samme måde som det der børnestof. Jeg tror ikke, der er noget, der appellerer på samme måde som det. Det er sådan et urstof, men der er også... Ja, på en eller anden måde, men det andet er sådan mere det der, dem, der er interesseret i MeToo, dem, der er interesseret i sådan med, altså kvinder og kvinders stilling og sådan noget, de spejler sig jo meget i det nye stof. Ja. Og jeg tænker også, du har den handler jo også meget om mobning, egentlig. Det må man sige. Der må vel også være noget identifikation. Ja, ja, ja. Det er der også. Det er der. Jeg tror, at mange læser dem sammen. Det er mit indtryk. Ja. At det sådan, på den måde, så bliver det sådan en... to sider af den samme historie. Ja. Vil du være sød at læse et stykke op? Ja, selvfølgelig. Jo, det her det er så eksemplaret, der har været med på turné i et år. Det kan man så godt se. Og scenen er fra, da jeg lige er flyttet til København og har fået mit første job. Jeg skiftede til litteraturvidenskab, og ved siden af studiet arbejdede jeg som tastemedarbejder i et frugt- og grønfirma ude på Grøntorvet i Valby. Det bedste ved jobbet var, at vi måtte tage alt den frugt og grønt med hjem fra lageret, vi kunne slæbe efter fredagsvagterne. Det værste ved jobbet var, at vi skulle igennem lageret, når vi skulle til og fra arbejde. Gode patter. God røv, skrev lagermedarbejderne ud for mit navn på sodavandsedlen i køkkenet, og piftede efter mig, når jeg mødte ind og skulle hjem. I begyndelsen grinede jeg af det, men det gjorde kun tilråbende værre, så jeg begyndte at iføre mig store svætre og minimal makeup på arbejde. Det hjalp ikke. Når jeg skulle hjem ved 9:30 om aftenen, sørgede jeg for at følges med de andre gennem lageret,
for det føles ikke sikkert for mig at færdes der alene. Måske havde de få andre kvinder det på samme måde. Vi talte ikke om det. Og det her, det ender jo rigtig grimt med, at du bliver fyret helt ja. Uretfærdigt. Ja, det er og rigtigt. Og det hele, du får sagt, det er et men. Og så så ja, det var ikke meget. Nej, det var ikke meget. Nej. Er den her bog egentlig et opgør med det men? Ja, det er et høj grad et opgør med alle de gange, hvor jeg synes, jeg skulle have sagt noget mere. Og sagt fra. Det tager meget lang tid at lære at sige fra. Især når man er opvokset med, at man skal holde sin kæft. Og ikke gøre modstand. Så kan det tage rigtig lang tid at lære, at det må man gerne. Ja, jeg synes jo, det er en meget genkendelig scene som læser, og den gør sådan ondt, at man ikke, kom nu, sig noget. Ja. Og det gør hun ikke. Nej, men jeg har jo sådan en hel række af den slags oplevelser, som jeg har brugt nogle gange, når jeg var virkelig, der stod med et syltetøjsglas, der var alt for stramt og skulle åbne det. Så har jeg tænkt på de der scener, og så har jeg fået lortet op. Og så har jeg bare tænkt på et tidspunkt, i stedet for at have den her række af syltetøjsglas, måske skulle jeg bare ligesom komme ud med dem på en anden måde. Ja, fordi selvom det også ret af en superpower. Det er klart. Men det er jo faktisk optakten, kan man sige, fordi senere i bogen bliver det jo værre. Altså, du er ude for noget, der er ekstra slemt her. Der slipper du i virkeligheden væk, ja. Inden du bliver alt for skadet af det. Ikke? Men du oplever noget, som du, jeg tror, kalder uønsket intimitet fra en forlægger, som ja. Ovenikøbet skulle være en ven. Ikke? Jo. Hvorfor er det så vanskeligt for unge piger at sige fra? Altså i mit tilfælde, jeg kan jo høre i mange andres, der er jo kommet virkelig mange historier her de sidste år. Ja. Der er det jo det der med, at jeg følte, at det var min egen skyld. Og jeg selv havde bragt mig i en situation. Det var min første bog, der var blevet antaget. Det var en antologi, jeg skulle redigere. Sjovt nok en feministisk antologi. Så lidt skæbnesironi. Og den her forlægger, som var ældre end min far, havde så fattet interesse for mig. Og det synes jeg var utroligt dejligt, fordi jeg var 24, og jeg havde ikke mine forældre, for jeg var sprunget ud og havde mistet min familie, så jeg havde kun ham. Egentlig som sådan voksen, og var sådan, wow, han gider være sammen med mig. Så jeg tror, at da det så viste sig, at han havde andre, hvad skal vi sige, motiver, end bare at sidde og drikke vin med mig og tale om bøger, der tænkte jeg, at jeg havde været for dum. Altså, det var, jeg var selv udenom, jeg var endt her. Og det var pinligt og frygteligt, og min egen skyld. Og derfor så fandt jeg mig i det. Og jeg var jo også bange for, at hvis jeg sagde fra, så ville bogen ikke komme ud. Ikke at han havde troet med det, men jeg forestillede mig, at det ville være resultatet af det. Og jeg havde ville være forfatter, siden jeg var 4 eller 3 eller et eller andet. Så det var ikke fordi, altså det var en meget lang, meget stor drøm for mig. Mm. Så jeg var villig til at gå meget langt for at få den måde ud. Så ambitionen i virkeligheden? Ja, og efterfølgende, da jeg skulle skrive bogen, var det faktisk det mest skamfulde. Det var at have været ambitiøs på den måde. Fordi kvinder og ambition er bare også en, tænk shit. Hvor ubehagelig synes folk så jeg er, når de ved, at det var jeg faktisk. Ja, nej, men det var jeg. Det er vildt, ikke? Jeg ville have en bog ud. Altså i 0'erne, der var du jo også en hardcore feministisk debattør. Mm-hmm. Og i virkeligheden meget det, du stod for, også for sådan nogle kvinder som mig, det var jo sådan en no bullshit attitude. Ja. Så derfor er det jo også, wow, har du været udsat for det her? Ja. At det der også er ved den her bog, ikke? At man... Ja, det er det. Altså det. Der er jo noget, der slet ikke hænger sammen i forhold til de ting, jeg skrev, blandt andet i den selv samme bog, der blev udgivet. Der var et meget, meget hårdslående forord i den bog, hvor jeg jo også sidder og skriver om alt muligt med, at man skal finde et sprog for sin undertrykkelse. Det er også rigtigt. Jeg havde så ikke noget sprog for min egen på det tidspunkt, men altså, det hang ikke særlig godt sammen, kan man sige. Det samme kan man jo dybest set sige om hele den der no bullshit, og så hvordan jeg har haft det i mine venskaber med folk, der var tæt på mig, hvor jeg var enormt bange for, at folk altså forsvandt, at de ikke ville mig, fordi jeg har den baggrund, jeg har, hvor mine venner jo var min familie. Så der er mange steder, man kan sige, der er noget her, som, hvor den offentlige profil og virkeligheden ikke hænger sammen. Men bliver du ikke også en stærkere rollemodel ved at lægge det frem? Det ved jeg ikke. Det må vist være andre ligesom vurdere. Jeg kan bare sige, at det er jo det er sådan, det forholder sig for mig. Og jeg synes også, må jeg sige, at efter den første bog, havde jeg et behov for at korrigere historien, fordi jeg synes, det blev meget, det var meget positivt billede, der blev tegnet.
Det er også meget let, når man skriver bøger om sig selv, at tegne et meget positivt billede. Det er meget ærgerligt at være den, der sidder med det negative. Så jeg synes, det var vigtigt at få nogle andre sider med. Så derfor var den her bog faktisk nødvendig for at nuancere det? For mig var det nødvendigt at skrive den. Ja. Det var også nødvendigt af den grund, at jeg synes, at nu havde jeg efter Den, der lever stille, var jeg ude og tale i 2 år. Jeg var ude, jeg havde holdt 150 foredrag på det tidspunkt, da jeg var færdig, og jeg følte egentlig, at det var som om stoffet var stivnet for mig i den der form, det havde. Jeg havde talt om det så mange gange, og det havde ligget derude, og det var blevet læst af så mange mennesker, og jeg havde det som om, at min historie var større end det. Og jeg blev nødt til at, ligesom, at finde et andet spor igennem det, synes jeg, fordi ellers så var det bare som om, at min egen historie døde for mig. Ja, jeg har hørt dig sige noget om, at det er lettere, når man, at det er et sikrere rum at gøre at behandle de her emner i litteratur. Ja, inde i debat, ja. Er du da sindssyg. Altså aldrig har jeg haft et bedre liv, end da jeg holdt op med at debattere. Så det kan, jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at jeg kunne anbefale det, men det kan jeg ikke. Nej. Altså det har entydigt været en dårlig ting for mig. Og det viser bogen jo også. Altså jeg tror, ja. Du skriver et sted, jeg slog først igennem, da jeg var blevet hamret til tavshed. Præcis. Jeg havde en del år, hvor jeg desværre ikke kunne debattere, og hvor jeg tænkte, at det var omkostningerne var for store for mine bøger, og det var fuldstændig korrekt. Da du var anmelder på Weekendavisen, der skrev du tit anmeldelser om bøger og forfattere, som mange af os ikke kendte eller havde hørt om før. Ja. Og jeg fik i hvert fald nogle gode tips af dine anmeldelser. men du stank jo lidt ud med en lidt anderledes litterær smag. Ja. Hvor kommer den fra, tror du? Altså, jeg er jo magisterkonferens i litteraturvidenskab, så jeg har jo studeret alle de her ting, og jeg har altid interesseret mig for litteratur, som var ude i marken, og som ikke var. Altså, hvis noget er meget populært, så gider jeg ikke læse det. Det kan man så sige er lidt mærkeligt, når jeg selv har skrevet en bog, der er meget populær. Hvem fanden skulle også have vidst det? Altså, så jeg tænkte, at min rolle der, frem for at sidde og skrive om de samme bøger, som resten af verden skrev om, så var det sjovere egentlig at hive noget ind, som ingen havde hørt om, og give det en plads. Det tænker jeg ligesom kunne være mit bidrag til det her med at være litteraturanmelder. Så jeg anmeldte i mange år, det var, hvad jeg gjorde, undtagen i de få måneder, hvor jeg blev tvunget til at anmelde det, som alle andre også anmeldte, fordi det var højsæson. Ja, der skulle man. Resten af tiden var det meget sjovere, og der synes jeg, jeg havde en mission i det der med at få udbredt også, altså geografisk simpelthen, ja. For litteratur fra andre dele af verden, så ikke vi alle sammen sidder og læser amerikansk litteratur eller dansk eller igen, litteratur. Igen. Ja. Ja. Men jeg tænker bare sådan, har du altid haft sådan lidt mere, ved ikke, smag for lidt mere dramatiske genre? Og... Ja, det har jeg. Ja. Jeg har altid, på litteraturvidenskab var det et evigt problem, at de bøger, vi læste, sagde mig intet. og at jeg hævde noget ind, som blandt andet Yoshimoto, og på det tidspunkt siger jeg Hustvedt, som slet ikke var kanoniseret, og sådan noget, som jeg synes var interessant. Min smag var vildevidt for alt andet. Og hvis nogen synes, at noget var fremragende og stor kunst, så var jeg altid lidt skeptisk. Ja. Sådan har jeg altid haft det. Det gør det heller ikke nemmere at gøre sig til i parnasset. Nej, bestemt ikke. Og så er der hele det problem, der handler om, hvad folk anser for at være genre litteratur. Ja. Og det er jo noget, hvis noget har et plot, hvis noget ligesom læser sig selv, så er det i princippet, ifølge de her folk, lidt underlydigt. Ja. Og det synes jeg er så latterligt, jeg ikke engang kan... Altså, jeg kan ikke tage det alvorligt. Det blev faktisk en hemsko for dine bøger, ikke? At de blev puttet over i sådan en genre-litteraturkasse. Det blev de. Nogle af de første bøger. Så var det sådan, at det er lidt en thriller, eller det er, noget, det er jo gotik. Eller... Ja. Så først så giver man det et eller andet sådan underlydigt markat. Det trods for, at jeg vil mene, at al litteratur er skrevet i en genre. Og så når man har gjort det, så trasher man så den pågældende genre. det blev meget trættende. Men der må også være stor forskel i skriveprocessen fra at skrive for eksempel den med vinden. Hvor intet bryder vind. Du skal ikke være ked af det, for ingen kan huske, hvad den hedder. Det var virkelig en dårlig titel. Jeg synes også, det er en meget fin titel. Jamen, den er meget smuk, men ingen husker den. Du er ikke alene. Men da du skrev den, det var jo meget plot. Altså, den havde jo et fantastisk plot og nogle vildt klare karakterer. Og så i forhold til at så skrive en selvbiografisk roman. Altså, den største forskel er faktisk, hvor meget tid jeg bruger, når jeg skriver romaner på at fremskrive stemmerne. Fordi det er så vigtigt for mig, at folk lyder meget forskellige. Man skal ikke kunne, altså det tager enormt meget af min tid. Og det behøver jeg ikke, når jeg skriver selvbiografisk, for jeg ved jo godt, hvordan folk lyder. Så det er faktisk på den måde væsentligt lettere for mig at skrive selvbiografisk. Der er så andre problemer i det, for eksempel min frygt for, at de mennesker, der var med i bøgerne, skulle dø. Ja. Eller med det her, du nævner med forlæggeren, hvad vil han sige til den her bog? My goodness, og vil det blive en kæmpe sag? Altså, så er der den slags spekulationer, man så kan have i stedet for. Men som bog betragtet er det lettere at skrive. Ja, det er det helt sikkert.
Det er sjovt. Ja, jeg troede egentlig, at det ville være omvendt. Nej, nej. Altså, det svære er at begrænse, fordi der jo, når man først går i gang med at skrive de der selvbiografiske, så er der uendelig mange scener, man synes pludselig er super relevante, og det er de altså ikke. Og det må vi se i øjnene, for så ender det med Knavsgaard og 6 bind. Så man skal ligesom snip, snip i begge retninger. Så altså, ja, men og sådan er det ikke nødvendigvis, når man skriver fiktion. Ej. Altså, der er ikke, der tager det længere tid i hvert fald, før man ender i en situation, hvor man har til 6 bind. Ja. Det kan jeg forestille mig. Men det bliver i hvert fald spændende at se, om nu har du fået et stort gennembrud. Om det så også kan gøre, at nogle af læserne får lyst til at læse nogle af de andre genre, du også kan. Altså det tror jeg faktisk, de allerede har, for det hele er blevet genudgivet. Ja. De står lige her bag mig. Jeg har fået lavet sådan nogle flotte udgaver. Og sådan, og det var det første, jeg gjorde, da der endelig var hul igennem. Og sådan, okay, nu er det nu. Fordi rigtig meget af det, jeg har skrevet tidligere, har været out of print. Ja. Sådan er det jo desværre. Så kan man låne på biblioteket, men man kan ikke købe bøgerne længere. Okay. Ud over antikvarisk, og det er jo en stor tragedie. Og så har man sådan en, får man den der nederen mail fra sit forlag, hvor der står, at vi desværre bliver nødt til at makulere restoplaget, og du kan købe bøgerne til sådan noget færdeligt 2 kroner per bog, og så får man sådan nogle kæmpe kasser op på sit loft. Så sådan nogle har jeg så også, kasserne på loftet. Og jeg tænkte, vi må have det her i cirkulation, noget måske. Og det har været altså en ubetinget glæde, at nogle af alle de bøger, jeg har skrevet tidligere, er blevet læst igen. Ej, det var da en god måde at afslutte på. Tusind tak, Leonora. Velbekomme. Tak, fordi I kom.